får en opgave nu. I skal vælge to personer. Og så er det sådan, at den ene person skal stå her, skal bæres igennem det hul, den firkant, vi har her. Der er nogen, der skal gå over og tage imod. Og så skal personen stilles her. Så er der en ny person, der skal bæres herfra og ind. I har fået jeres træner med, som lige vil hjælpe jer med at lægge en rigtig god plan. Lidt ligesom når I skal spille computer. Hvordan gør vi? Hvem gør hvad? Og så prøver vi.